Hej til YouTube, og velkommen tilbage til denne video her. I dag har vi Magnus med os. Han sidder, jeg tror jeg sidder lidt langt væk på webcam, men det kommer jeg til. Han sidder og spiller Pokémon på. Jeg sidder og spiller Pokémon på min Nintendo Excel. Så er det Excel, hvis I kan se den her. Og jeg spiller Pokémon X. Det er det jeg kan. Og det så er min fritid. Og nye mikrofon, som virker lort. Som skræsler helt vildt. Det er sindssygt. Så det kører rigtig godt. Men vi overvalgte at købe et optagekort til den her. Måske op til noget Pokémon eller noget. Mario Kart 7 måske. Ja, faktisk. Det er fucking pro til. Ja, så meget. Det er han faktisk. Han har lige gennemført spillet i går på. Gør det. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg prøvede for det. Du gennemførte spillet? Nej, jeg gjorde ikke. Jeg gennemførte de to første tournamenter. Ja, okay. Så gennemførte jeg resten stadig. Vi gennemførte, så det var det. Du gennemførte en enkelt tournament. Nej, jeg gennemførte 5. Nå. Jeg spillede også, hvad der tidligere. Nå. Det du var gået ned. Nå, okay. Ja. Okay. Jeg stoler på ham. Næsten. Og vi har nogle chips, som ikke er flere af. Jeg har lige spist alle sammen. Helt bedst. Og jeg har min smadrede mobil. Som man smadrede i går. Fordi jeg var fucking træt, og jeg skulle hjem. Nej, var det ikke forgårs? Jo, i forgårs. Jeg var fucking træt. Jeg var med min far. Og så skulle jeg hjem. Der klokken, var det 11:30 om aftenen eller sådan noget. Og så lige pludselig, bum, rører jeg min telefon ned, og jeg glemmer mit cover. Du beskytter ikke foran, du beskytter bagfor. Det er derfor, jeg har den her til at beskytte. For det har jeg bare glemt. Jeg har glemt, men jeg skal også se, jeg har fortsat nyt skærm på, og det bliver panserglas den her gang. Ja. Jeg gider ikke mere lort. Men skal vi fortælle, hvad det er, vi skal i gang med? Ja. Ja. Vi er vel på eventyr, simpelthen. Vi har siddet og spillet siden i går, og så vi har slet ikke spillet i natten, vi har spillet. Og forresten, hvis I kan kende den her YouTuber, som jeg har på cover, så må I godt skrive det ned i beskrivelsen. Og forresten, hvis du ser med, du er fucking fed. Jeg har også, Ja, altså... Det er lidt fucking fed YouTube. Ja, vi kan helt klart anbefale at gå ind og se hans videoer. Så skal vi ligesom også lige sige, hvem det er. Ja, okay. Link i beskrivelsen. Ja, link i beskrivelsen. Det er meget nemmere. Ja. Men altså, som I kan se her, alle de her ting, det har vi sådan rated for sygdeler. Nakket alle dem her. Og, jeg nakkede for nogle bjørn og sådan noget, bare få det. Uden hack, bare roligt. Der var en eller anden... Det er fordi, det er en modded server, det her, så... Der var en eller anden noob, der gav os nogle ting, og så... Hvorfor fuck dør de ikke? Vi fandt brugt en shotgun. Nå, Level 5. Ej, for helvede. Hvad? Har du ikke nogen medikits? Nej. Idiot. Nå, vi bliver nødt til lige at gå hjem igen. Eller set home. Okay, vi tager lige hjem. Og når jeg er tilbage hertil igen, så kommer jeg tilbage. Så er vi tilbage igen. Jeg gider ikke lege med de bjørne her. Hvorfor ikke? Du har medikit og sådan noget. Ja, okay. Vi snakker lige dem der, og så går vi på opdagelse. Eventyrtid! Eventyrtid. Og vi er vi er på webcam på. Det glemmer jeg hele tiden. Hvad skal jeg så? Så er der sådan en gammel mands pornostemme. Ja, lige præcis. Det siger jeg da, I ved det. Headshot! Vi vil lige tage, jeg sidder på Pokémon X. Ja. Jeg har allerede gennemført hvad det hedder, spillet, altså fået Mewtwo og alt det der. Det har jeg allerede gjort. Og klaret lige igen. Jeg bare ved at klare den igen. Fordi at det gør pænt mange penge. Og klare den igen, og det kan jeg godt XP. lide. Ja, og masser af XP. Så fordi hende den sidste boss var fucking overpowered. Men altså, som sagt, vi har været alt det her igennem. Og det her lort, det har vi allerede. Jeg har så meget lort, det er ikke sindssygt. Jeg tror, vi har 15 eller sådan noget i det der. Ja, jeg tror, vi har, hvad har vi? 9, tror jeg. Ja. Jeg tror, vi har 9 af sådan nogle der, og så har vi nok 6 af dem her. Og så har vi også en hel masse af sådan nogle her.
Men det her område, det har vi været ude i flere gange. Hey, en af vores Pokémon vil lave flamethrower. Nice. Nå, okay. Men og de her bjørn har vi også været over og sådan noget, og derinde har vi også været. Så det jeg vil i det er, at vi vil gå udenom det her. Vi går langt væk fra det, faktisk. Ja. Så og hvis det nu går helt galt, så er det home 1. Men altså, jeg har bare etableret Bandicam lige nu, så vi kan kun optage 10 minutter i gangen. Så jeg regner med sådan at klippe lidt i det, sådan at I ikke kommer til at se for meget, at jeg bare går og går og går. Ja. Det betyder ikke en der radioaktivitet. Og I kan lige se, hvad jeg har. Jeg har sten, det gider jeg ikke her. Så har vi det her, vi lige har fået. Og så har vi shotgun, auto shotgun. Og så har vi en gun. Nu skal jeg klø øjet. Og så har vi medkits. Sådan nogle radioaktive, de er gode, dem her. Og så noget mad og en økse, og så vores armor herude. Vi har lidt tykt armor. Vi har kælder. Vi kunne også godt have først en kævle og helmet, men jeg vil hellere lige have det her perfekt. Ja. Shoot her, så vi ikke får for hurtig radioaktivitet, når vi skal ud. Ja. Men det er fint nok. Men altså, vi skal bare på opdagelse den her tur. Den her tur har jeg ikke været. Jeg tror kun, jeg har været den her tur én gang. Ja, hvor det... Og her er noget... Hvor det galt, og du må sætte home. Ja, hvad var det nu? Nå, nej, var det bare fordi, jeg havde for mange ting? Jo, du havde helt inventory fyldt op med loot. Ja, det er mega nemt at få loot, så jeg nåede faktisk ikke derover til, før jeg blev nødt til at gå hjem igen, fordi jeg havde for meget loot på mig. Men nu har vi næsten hele inventoriet til loot, så vi skal også se, om det er et godt sted, det her. Men godt, det er... Det er okay. For os der er det pænt sygt nu, fordi den her server, det er sådan en, hvor man får mega overpowered loot, og som I kan se, så bare... Research kit. Ja, det er vi stadig lidt brug for, men altså... Hvorfor tror du ikke, det er gunpowder? Gunpowder? Det ved jeg ikke, vi har så meget af det. Nej. Jo, vi har en 4-5 stacks af det. Og så? Det er godt. Det er godt. Okay, hvor han er den ulv? Ja, jeg kan også høre den. Skal vi tage den? Ja. Yeah. Okay. Så I kan se, hvordan det er, man skal gøre. Der er bare lidt et problem. Måske kan de høre muslen, når den er så tæt på mikrofonen. Ja. Og jeg er jo snottet, og ja, alt er galt med mig lige nu. Så. Ja. Snottet og snottet. Så snottet er jeg heller ikke, men altså. Perfect shot. Monster kill. Altså, man kan se, så er det en modded server, så man får XP og levels, og det er bare det kunne jeg også se før, at han lige gik level 5. Ja, det er lidt sjovere at gå rundt sådan at skulle nakke, end det er at skulle starte med at finde ressourcer og sådan noget. Det synes jeg i hvert fald. Det synes jeg godt nok også. Hvad fuck laver jeg egentlig? Jo, fuck laver du? Men det her sted, der har jeg ikke været endnu, så det bliver spændende at se, om det er noget godt, man får herovre. Det var altså ikke som sådan. Der er ikke rigtig noget gunpowder, jeg kan lige tilbage. Ja, for det bliver sus med ikke gør. Herover kan det være noget, måske. Nu skal vi sige, høre, jeg trykker på min skærm. Jeg er radioactive shoot, dem vil jeg gerne have på i stedet for dem her. Sådan der, jeg ved ikke, de der piller med. Jeg er medkits. Oh yeah. Men vi kan jo craft de der large medkits. Så klarer vi den gym leader. Jeg har ikke rigtig fået noget godt endnu, undtagen det der research kit der. Så. Og vi skal også snart til at stoppe. Ja. Jeg ved ikke, om vi lige kan nå at gå herind, fordi når man bare lige har installeret Bandicam, kan man kun op til i 10 minutter, så jeg ved godt, jeg snakker lidt hurtigt med noget, men det er fordi, at jeg skal til at skynde mig lidt. Men jeg vil bare sige rigtig tak for, at I så med, og nu når vi de 10 minutter, så vi ses. Bye bye.